Og så sagde vi, at du var Elias, og så er jeg Elisa. Hej Jacob, hvad laver du? Liselotte. Jeg sidder lige og leger med Elias og Elisa. Må jeg være med? Okay, så kan du være Elisa. Ej, tak. Og så er det mig, der er Elias, som er profeten. Og så kan du følge med. Ja. Og så gik vi herhen, og det her det er mit bælte. Og så gik vi herhen, og så skulle du bare stå og kigge. Okay? Okay? Jamen, jeg kunne jo også godt have bæltet på. Nej, ikke endnu. Du stod og kiggede, og så gik jeg herhen, og du gik med, men du sagde ikke noget. Okay. Og så gik vi herhen. Og så kom der lige pludselig en kæmpe hest med ild i. Jui, det er min. Nej, Liselotte. Det er Guds hest med ild i. Og så hesten med ild i, den tog Elias med op til Gud, op i himlen. Sejt. Og nu er det din tur, Liselotte. Nu skal du tage bæltet. Nu er det din tur til at være profet. Ej, hvor godt. Og den historie, den kan I høre meget mere om på onsdag til nattøjsgudstjenesten. Hvor vi starter med at spise sammen kl. 5, og så går vi ind i kirken og hører meget mere om skøre heste med ild i. Så kom og vær med. Vi ses på onsdag.